left your channel. Hej så folkens, det her det bliver en velkomst til kanalen. Jeg er sådan på min egen server, men jeg har tænkt mig sådan at starte forfra på kanalen, altså hvor jeg bare lægger den her op på startsiden, og håber så jeg kan få det godt med det. Men bare sådan lidt trist, at jeg har haft en tidligere kanalnavn på den her, så jeg bare valgt at skifte til Bamsen.dk. Det er jeg så også glad for. Men smid et like, smid en kommentar, og I må også meget gerne abonnere til mig, hvis I godt kan lide det, jeg sådan laver det. Men en ting er, I må meget godt lade være med sådan smide mange dislike eller noget, fordi jeg bliver lidt trist over det. Jeg har lagt en video op med mig og min ven, der mister subs. Men det bliver sådan, velkommen til kanalen med det. Der vil være info sådan lidt om mig selv, noget i beskrivelsen af det, som der vil komme. Ja, det vil der jo komme. Men jeg rent med at køre Bamsen.dk her i cirka 2-3 år endnu. Og så vil jeg skifte navn måske, jeg ved ikke. Vi får se, hvad der sker. Ja. Vi får sgu at se. Men jeg vil gerne lige have lov til at prøve at se mit skin sådan. Godt så. Sådan der ser ud bagpå. I kan finde det skin inde på en hjemmeside. Jeg vil måske lægge en link i beskrivelsen til den. Og her er det andet. Og så herude i siden, der kommer der også lidt. Så er jeg selvfølgelig brugt der. Det er en teddy skin. Der er lidt sødt med et hjerte på. Så ja. Men velkommen til kanalen og det. Jeg håber I vil nyde den. Og være positiv herinde og så mange likes og det. Jeg vil blive meget glad for. Hihi. Ja. Men nu får vi jo se hvad der bliver til. Så ja, jeg har lige været inde og lave lidt imens. Så nå, der fik jeg så lige min bakløn. Men jeg vil køre sådan en lille let's play fra min server af. Når der er den åbner det, så vil jeg køre sådan, fordi nu skal jeg hente et redigeringsprogram. Men så vil jeg høre, om der er nogen, der er god til at lave introer, og så et banner måske, der vil passe op bag til mig, og så det. Og så måske lige et pænt billede, der vil passe. Fordi det vil faktisk være rart, hvis det skulle være sådan. Fordi nu går jeg lige og søger et redigeringsprogram. Jeg henter Movie Maker her senere. Så jeg vil bruge til at redigere videoer og det. Men som sagt, når min server kommer op og kører det hele, så kommer der en let's play herfra, hvor I kan join en server for at join den her. Og det er. Ja. Og som sagt, I kan se, hvad den hedder dog. Jeg skal have ændret det på et tidspunkt. Nu får vi at se. Ja, det gør vi jo. Ja, men jeg håber I nyder kanalen og det. Men som sagt, 1000 gange tak fordi I gider at subscribe det. Og så er jeg jo meget glad for at følge mig, regner jeg ud med. Men som sagt, så bliver det her forløbig med videoer. Det vil blive sådan her. Så, og der vil være link til min ven nede i beskrivelsen. Han har mistet fucking mange subs. Fra 81 ned til 29. Prøv lige gæt. Jeg mistede så fra 96 ned til 45. Ja. Men det er sådan. Velkommen til kanalen og det. Hej folkens. Ja, det bliver så det for i dag. Så I må meget godt nyde videoen og det hele. Så hej folkens.